Irene er helt væk. Hun forsøger alligevel at lave ild. Jeg er mega udmattet, men jeg har også en udholdenhed, der siger, you got this, ikke? Og den her del her, den kan du. Jeg skal bare have gang i den her ild her. Jeg kommer ud fra Westjylland af, og det er sådan rigtig ude på landet, en grisefarm. Jeg er med i Robinson-ekspeditionen for at få den ultimative udendørsoplevelse. Det er den mest episke måde at gå ind i min 35. år på. Altså, jeg er for fanden en middelaldrende kvinde efterhånden. Jeg er ved at gå i forfald. Det er den bedste måde at sige, god er dig! Også noget, der motiverer mig helt vildt. Nu er det landstigning og den første dyst, vi skal i. Så jeg vil sige, at jeg er sådan rimelig pumped og klar til at komme i gang. Det føles som det mest ubehagelige i verden at blive kastet rundt i det bur der. Jeg har det rigtig stramt med det. Jeg kan ikke holde vejret lang tid nok, så jeg gisper altså lidt efter vejret. Jeg er lige ved at dø, og mine holdkammerater de kan heldigvis se det her. Så får jeg øjenkontakt med René, og han spørger, er du okay, Irene? Og jeg var sådan, nej! Og så kommer han heldigvis over og redder mig. Seriøst, havde det ikke været for den mand. Altså, jeg var simpelthen endt nede på bunden. Det var jeg. Irene havde store problemer i vandet. Nu er hun med. Irene har ild, så nu er det sådan set bare op til hendes kammerater at få fingeren ud. Det føles som redemption. Altså, så havde jeg fået stå, dreng. Det havde jeg. Det synes jeg, det er mega sejt.